For satan, der var... Nej, undskyld, det må man ikke sige. Ej, det løb lidt hurtigt. Prøv lige så, de løber om kap. Prøv lige så, nu kan det ligne, at der er sådan noget på bank. Skovles. Prøv lige se nu. Shit, det bliver lidt hurtigt. Ej, de har det bare sjovt, de har. Jeg tror, Hvorfor det ikke er nogle du? heste af. Hvad så? Er I ved at være klar til at sige dag, eller hvad? Vi har sagt dag, mor. Det er det, de siger. Og så lige lidt på den anden, hvor der skal ud noget, de skrev. Ja, der var en pæl. Så jeg kan flyve med min bagben. Så går hun noget så fint hen nu. Går. Ja, hun kan gå så flot. Hun begynder bare nærmest at tølte. Så start på igen. Nej. Nuki, det er heller ikke pænt. Vi vil gerne have Nuki med. Det er derhen, vores mad er. Vi vil gerne den vej op, ikke? Nuki, vi skal lege. Kom med, Nuki! Nej, jeg skal være stor og farlig. Stor farlig, Hold det er kæft, det. de er sjove. Nej, jeg fryser. Vi har lov at tage på. Vi har ikke været lov. De har ikke nok i hvert fald. Hun ryster, fordi hun er så syret til. Bare levere tons, sådan det er da hende selv, der vælger at gøre det. Hvad er Yuki? Wow, jeg kan lige love dig for, hun har Du er varm. det her dæk. Det er lang tid, du har været så varm, hva'? Vi tager lige en runde mere. Anouk, kom. Fiber, hvis du stiller dig... Jeg stiller os lige deroppe, så hun ligesom kan guide dem og sige... Nuki, kom. Den vej. Ja. Hvad er du en bjerg? Det er den vej der. Kom.